Benjamin Leroux, en af vores absolut yndlingsproducenter. Og det er han blandt andet fordi, at man kan mærke passionen i hver eneste flaske, der kommer ud fra den her vingård. Savignille Bohn 2019, en fantastisk årgang i Bourgogne. Super saftig glas, masser af frugt, god fylde og fin elegance. Køb den på ottosunesson.dk eller en af vores tre butikker. God fornøjelse.